hej med dig. Er du også i humør til en godte her på årets afslutning? Vi skal ikke lave bolchestænger, men vi skal lave lækre bolchestribede vævekanter og sy et kræmmerhus til vores godter. Så hvis du godt kunne tænke dig at lære at sy et kræmmerhus og lave flotte broderede vævekanter, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Velkommen til årets allersidste video. Vi er tæt på slutningen af året her. Der er under en uge til vintersolvejr, hvor lyset jo vender tilbage og træder ud af mørket. Som tak for et rigtig godt år, så har jeg besluttet at lave en ønskevideo, og der er blevet ønsket vævekanter. Vævekanterne er jeg ret så pjattet med og har glædet mig til at vise jer. Den her video bliver en lille introduktion til vævekanterne, en nem en af slagsen, og næste år kommer der masser af udvidelser på de her vævekanter, som kan mange forskellige ting. Eftersom det er jul, og vi skal have noget godt, så bliver det et kræmmerhus, som vi skal brodere vævekanterne på. Lad os komme i gang med dem. Mønstret til kræmmerhuset kan du finde og downloade gratis i min lille webshop. Når du har printet det ud, så klipper du det bare ud af papirarket her, og så har du 2 mønsterdele klar til kræmmerhus. Vævekanterne kommer fra almuesyningen og var beregnet til at kante kraftig vadmel med, så man slap for det her med at have et foldet sømrum i de kraftige stoffer. Du kan sagtens lave dit kræmmerhus i vadmel, men jeg har valgt en kraftig hessian. Og jeg vil sige generelt vælg et lidt kraftigere stof, som kan stå af sig selv. Hør og uld er rigtig godt, men ellers en god kraftig bomuld. Man skal ikke bruge særlig meget stof, så den her lille bitte bid er mere end rigeligt til mit kræmmerhus. Så lægger vi vores mønsterdele på, og vi vil gerne have, at mønsterdelen ligger lige på trådretningen. Man kan bruge vægte, men man kan også bruge nåle. Så skal vi have lavet stroppen, og hvis du har en ægkant, så kan jeg anbefale at benytte den på den ene side af stroppen. Så kan den nemlig komme til at ligge yderst, så behøver vi ikke at overlokke det. Og selvom du ikke har en ægkant, så skal du selvfølgelig huske, at den også skal ligge trådlige. Hvis du ikke har en overlokker, så zigzagger du bare travlkanterne. Hvis du arbejder i kraftig vadmel, så behøver du slet ikke zigzag eller overlokke, fordi ulden den travler ikke. Hvis du derimod arbejder i sådan en kraftig hessian her, ligesom mig, så skal du overlokke travlkanterne. Men du skal ikke overlokke den buede kant her, fordi det er jo der, vi skal lægge vores vævekant. Hvis man har været så snedig og vælge sådan noget meget løsvævet stof, som jeg har, så kan det nok være en rigtig god idé, at man lige kaster henover med en sytråd i præcis samme farve som stoffet, inden man går i gang med den her vævekant, fordi det er ret besværligt, det her, jeg har kastet mig ud i. Du har din buede kant her, så folder du simpelthen bare kræmmerhuset. Og så syr vi med 1 cm sømrum. Hvis du har valgt et lidt tyndere stof, så kan du overlokke de her 2
sømrum sammen. Men fordi min hestjern er så kraftig, så har jeg valgt at overlokke dem hver for sig. Spidsen hernede skal vi have klippet af. Så der tager jeg en saks, og så klipper jeg. Pas på, at det ikke kommer for tæt på sømrummet. Så klipper jeg. Og jeg skal have ret meget af det der. Ellers, ja, pas på, at det kommer for tæt på syningen selvfølgelig. Sådan der. Og så skal vi vende den. Pas på, at du ikke får trukket for meget i den buede kant, fordi den ligger på skrå- og trådretningen nogle steder. Så vil den kunne give sig rigtig meget. Spidsen. Og der bruger jeg det, der hedder et falseben til at vende den ud. Det kan godt være lidt besværligt i det her kraftige stof. Stroppen, der har jeg besluttet mig for, at jeg faktisk gerne vil have et lille bånd på. Man kan også brodere noget på det, hvis man vil det selvfølgelig. Så til denne her, der gør jeg det, at jeg lægger mine to kanter, så de bare støder op imod hinanden, så får jeg en lidt bred strop. Hvis man vil have en smallere strop, så kan man lægge dem, så de overlapper hinanden i stedet for. Nu lægger jeg dem, så de støder mod hinanden. Og hvis man er på en husholdningsmaskine, så kan man bare zigzagge hen over de to kanter her. Men min husholdningsmaskine er pakket langt væk, så jeg syr en stikkestingskant langs begge, så den bliver holdt på plads. Nu har jeg skiftet til en rød tråd, så nu lægger jeg mit bånd på og syr det på. Hvis man har det bedst med at nåle det først, så gør man selvfølgelig det. Men jeg tror, jeg klarer den uden. Når du har vendt kræmmerhuset, så kan man lige enten presse sømrummene fra hinanden med strygejernet, men man kan også bruge falsebenet, og så lige køre dem hver til sin side, hvis man ikke har overlukket dem sammen. Hvis du har overlukket dem sammen, så bare kør dem ud til den ene side. Sådan. Nu er selve huset færdigt i vores kræmmerhus, men hanken er ikke syet på. Den venter vi lige med til sidst. Så skal vi bruge en nål. Brug gerne en canvasnål med spids. Den her er en nummer 22 fra Prym. Og så skal vi bruge noget garn, som bliver til selve vævkanten. Jeg har valgt 2 forskellige farver. Det hedder Zephyr-garn. Den ene er fra Anker, den anden er fra DMC. Og hvis man vælger forskellige mærker, så skal man bare lige huske at være opmærksom på, at de skal altså være samme tykkelse, de her garner, fordi ellers vil vores vævekant komme til at se sådan lidt underligt bulet og ujævn ud. Selve vævkanten bliver vævet ned i et tyndere garn, og det her garn, det skal være samme farve som stoffet, fordi det er bare sådan et fundament, som skal holde fast på vævkanten. Og jeg har fundet noget gammelt stoppegarn, men man kan også finde det, der hedder Flora fra Fru Sibbe, eller DMC's tynde uldgarn her. Det er også en mulighed. Jeg kan godt lide at lave prøver på mine vævekanter, inden jeg går i gang, for lige at få en fornemmelse af garnet og få en fornemmelse af de her tungesting, hvordan de skal ligge i forhold til det udtryk, jeg gerne vil have. Du kan sagtens bruge andet garn end uldgarnet.
Uldgarnerne er det, de oprindeligt blev lavet af, men man kan altså også sagtens lave dem af bomuldsgarner, så hvis du for eksempel bruger alle 6 tråde amagergarn, så brug kun 2 tråde amagergarn til tungestingene. Så starter vi med at lægge tungestingene, og hvis du ikke har broderet tungesting før, så kig på denne her lille video her, for lige at øve dig i dem først. Jeg hæfter enden ved bare at stikke her langs kanten, lige en 5 mm inden, stik op og ned et par gange, træk igennem, og så bare lille ende hænge, og så stikker jeg bare ned langs bagsiden og ud til kanten. Vores tungesting skal ligge ret tæt, cirka 2 mm afstand. Det kan man eksperimentere med, men hvis man får lavet dem med for stor afstand, så bliver vævekanten sådan lidt underlig løs i det. Og så skal vi lave dem 8 mm lange, så du går fra yderkanten og så cirka 8 mm ned. Det passer fint til zefyrgarnet, og kommer til at blive vævet 4 tråde i. Hvis du har valgt et tyndere garn, så skal du nok lægge dine lave tungestingene lidt kortere. Men det finder du ud af, når du lige laver en lille væveprøve. Hvis man har flosskanter, så kan man lige trimme lidt ned, men pas endelig på ikke at trimme for meget ned, fordi så får vi ødelagt hele kanten. Så. Hvis man ikke har det super godt med det der med øjemål, det er nemlig ret vigtigt, at denne her kant bliver lige, fordi det er den, der kommer til at afgøre vævekantens grænse. Men hvis man ikke er den store hej til øjemål, så kan man, hvis man har valgt noget stof, man kan tegne på, så gør det med sådan en forsvindingstus for eksempel. Man kan også rig kanten op, og jeg ved, der er et trick, som kan være rigtig fint at bruge til sådan noget her, det er at tegne 2 streger med det mellemrum, som man skal bruge, 8 mm i det her tilfælde, og så kan man altid lige lægge den på og måle efter, om det sting, man har taget, passer i længden. Men ellers så kører vi simpelthen bare derudad, og når man hæfter, hvis du skal skifte tråd undervejs, så hæfter du ende på samme måde, som jeg gjorde i starten, der ved bare at køre ind igennem stoffet. Når vi er nået hele vejen rundt, så fanger man bare lige det første oprindelige tungesting her, og så om på bagsiden og hæfte enden. Nu ser den sådan her ud, og hvis den flaner en lille smule kanten her, så gør det ikke så meget, fordi nu skal vi til at lægge zefyrgarnet i, som kommer til at trække den sammen igen. Det spiller ikke rigtig den store rolle, om du starter med den ene eller den anden farve. Vi skal arbejde skiftevis rød, hvid. Jeg starter ved at hæfte ende her i sømrummet omme på bagsiden, og så stikker jeg op på retsiden under et af tungestingene. Så man kommer op, som om man er kommet op lige under det lille ben. Hvis man har svært ved at trække sin nål igennem, så kan man lige ty til en lille tang. Det bruger jeg oftere, end man skulle tro. Så skal vi væve, og nu er jeg jo kommet op under det første sting her, så det betyder, at det næste sting, der går jeg over. Så man skiftevis går under, over. Og der bruger man øjeenden af nålen. Så nu går jeg over den, og så går jeg under, over, under. Og man kan tage som regel 60 stykker. Og jeg kan godt lide at starte med at lægge den yderste. Så bare presse den stille og roligt op mod
yderkanten. Og så væver vi bare rundt. Det er rigtig vigtigt, at du ikke strammer for hårdt til på det første lag her, vi lægger. Første lag skal være ret løst, det skal ligge og pølse en lille smule. Men andet lag, kommer vi til at stramme til. Nu er jeg nået hele vejen rundt her, og så passer det selvfølgelig lige præcis ikke med mit antal tråde. Og derfor så er jeg startet her ved bagsiden af kræmmerhuset, så hvis man skal snyde, så kan man gemme det her. Så jeg springer altså 2 sting over nu, hvor jeg normalt jo kun vil springe 1 over, og så stikker jeg ned inden under det her sting, hvor vi også kommer op, og så nipper jeg lige en trådbredde ned her, fordi der skal jeg væve videre med min tråd bagefter. Den første røde har jeg startet under samme sting som den første hvide, og så væver jeg i samme system, så jeg går under de samme og over de samme. Så kommer det til at se sådan her ud. Så har vi hvert andet sten liggende her nede under. Så er jeg nået hele vejen rundt igen, og her gør jeg det samme. Og lige lade den røde tråd hænge her til senere. Og så går jeg videre med den hvide. Hvis du løber tør for tråd undervejs, så stikker du bare ned under det næste sting og om på bagsiden. Og hæfter ende i tungestingene herom. Der. Når du har den nye tråd klar, så hæfter du ende over i den anden side her. Hen til der, hvor du kom fra. Træk forsigtigt igennem. Jeg lader altid lige enderne hænge lidt længere ender her. Så kan jeg altid klippe dem af bagefter, så jeg er sikker på, at de ikke smutter fra mig, når jeg trækker om på ret siden. Og så stikker vi op, så det ser ud som om vi kommer. Vi stikker op under det der sting igen, og så kan man nemlig ikke rigtig se, at vi har været inde og gøre noget som helst. Der skal jo lægges en tråd mere her, så pas på, når du stikker op og ned i stoffet, at du ikke kommer til at lægge stikket for langt nede, fordi så vil vi ikke kunne mase den sidste tråd ind. Det skal man lige tage højde for. Og så væver vi bare videre. Så er det tid til den aller sidste. Og nu begynder det at blive lidt trangt her i vores tungesting, men det skal det altså være. Det skal være meget tæt, fordi ellers så vil den bare ligge sådan og flagre rundt i den her tungestingskant. Den skal ligesom holde det hele godt på plads. Så er jeg nået hele vejen rundt med den røde her, og vi kan lige så godt bare fortsætte med den. Nu skal vi have det skjulte ben i gang. Og der gør jeg det, at jeg hopper op. Man kan bare hoppe her om langs trådene. Og så vil jeg gerne komme op under et af de skjulte ben her, og jeg ved, det ligger cirka der. Fordi nu skal vi arbejde med den røde på den hvide, og den hvide på den røde. Og så gør man det, at man hopper over dem, der ligger her, og under dem, som vi egentlig ikke rigtig kan se, fordi de ligger der. Så der gør jeg det, at jeg stikker skråt, så jeg går ned imellem her, og så går jeg under tungestinget her, kan man se, og stikker skråt ud. Sådan der. Og så hopper jeg over den øverste og går
under den underste. Og så trækker jeg lige lidt til. Pas på ikke at stramme for meget igennem. Det er jo uldgarn, så man skal ikke sådan trække det alt for meget, men trække det lidt til. Og det var det, at derfor vi skulle lægge den første lidt løs, fordi så kan vi komme til at sno den anden rundt om. Så det får denne her sådan lidt bolsjestribet effekt. Så skal jeg videre til at væve hvid rundt om rød, og min røde tråd her fra før, den har jeg bare lige stukket ned til, hvor jeg skal bruge den senere, og lade den hænge der. Og så gør vi bare præcis det samme, men nu arbejder jeg så med nummer 2 rød tråd her, vi lagde. Så jeg hopper et ben over, og så går jeg ned og finder mit ben er der, og så går jeg under og under, så jeg går skråt under den røde der. Og nu begynder vi jo så at kunne se denne her bolsjestribede effekt, som vi er ude efter. Så er det videre til den næste, hvor jeg så igen arbejder rød rundt om hvid. Og det er præcis det samme vi gør. Spring en over, under og under. Nu er jeg færdig med den røde her, så den stikker jeg bare om på bagsiden. Og trækker igennem. Så er vi nået til den aller sidste, og det er, som man siger, same procedure as last year. Så der kører vi så under vores lille ben og under den røde her. Og så er det bare derudad en sidste gang. Så nåede jeg hele vejen rundt. Tada! Man kan lige ane, hvor jeg har sprunget et sting over her, men det er der ingen, der ser, når musikken spiller. Alle trådenderne her på indersiden, dem klipper vi bare ned. Væk med dem. Og hvis man har en lille smule fnullerkant heroppe, så kan man lige forsigtigt trimme det ned. Det er stoffets travlkanter, men pas nu endelig på ikke at komme til at klippe for meget af, eller komme til at klippe i tungestenskanten. Så skal vi have hanken monteret på, og til den der skal vi bruge de her små røde pasmærker, som er på mønsterdelen. Så lægger vi den på, så sømrummet passer med sammensyningen. Kører rundt. Sætter en nål. Bruger bare en almindelig knappenål. Fortsætter vi lige rundt her. Nu har den, kan jeg se, den har givet sig en del, denne her. Så jeg tror, jeg gør det, at jeg markerer, folder ved midten der, og midten der, sådan der, og så folder vi sømrum mod midten, vi har markeret der, og så skal den lige derhen. Og det er fordi stoffet ligger på skrå og trådretningen, så kan det ligesom vokse sådan der. Så har jeg markeret mine sider på krammerhuset her, og så vil den side være midten af krammerhushanken. Der er markeringen, nålen. Nåler jeg bare den fast. Det er sådan set lige meget, hvor langt ned du stikker hanken. Jeg gør det, så det passer til midten af sådan en hjertemarkering.
Jeg bruger en helt almindelig nål og sytråd til lige at hæfte hanken fast. Og jeg har lagt tråden dobbelt, så jeg har en lykkeknude. Sådan der. Og så kaster jeg bare og er forsigtig med ikke at gå for meget igennem til forsiden. Man kan godt bare lige nippe i stoffet her. Når jeg er nået hele vejen rundt, så slutter jeg bare af med en lille syet knude. Sådan der. Og så stikker jeg lige ind igennem laget. Ups. Man skulle ikke tro det, men det er ret pelset, sådan noget hessian der, så det fik jeg lige fat i. Så sidder min krammerhushank fast. Det var, hvad jeg havde at sige for i år. Jeg håber, at I får et rigtig godt vintersolvejr og en dejlig jul og et brag af nytår fuld af masser af festligheder. Og så håber jeg selvfølgelig, at den nye fremtid vil bringe masser af fis og ballade og eventyr og rigtig gode, spændende, lækre oplevelser. Og forhåbentlig også mere af mig og mit broderi, når jeg vender tilbage til hjemme. Indtil vi ses næste gang. Rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.